Jamen, jeg havde været ude for et uheld og brækket min ankel, og så begyndte jeg at træne med en personlig træner. Det gav mig sindssygt meget, både i forhold til sådan, min ankel, men også bare sådan, jeg fået en interesse for det. Samtidig med at finde ud af værdien af, at der stod en, der havde styr på det ved siden af en. Jeg synes bare helt generelt, alt sport og alt med at røre sig er sjovt. Men når man har oplevet en sådan krop knække sammen under en, så det der med, at man får sådan enormt meget tillid til ens krop og sådan tro på, at den kan alt muligt. Det man laver, det ved man, der er sådan en sikkerhed i, at det giver mening. Mange af de ting, jeg kan nu med træning, det vil jeg aldrig selv kunne træne mig op til, fordi det vil kræve, at jeg vil en hel masse tid i at blive klogere på alle mulige ting, som ikke lige er mig på til at blive klogere på. Jeg synes, det er rigtig sjovt at lave diverse kropsvægtsøvelser. Det vil sige sådan noget muscle up og human flag og alle mulige helt vildt skøre ting. Generelt så sådan træning, både styrketræning og sport og være aktiv, så er det jo bare nogle helt vildt sjove stunder med en hel masse andre mennesker. Og det er altid en sjov måde at være sammen med andre på, det der med at træne og røre sig. Jeg tror, der er rigtig mange, der kender til det med at have et passivt medlemskab i et eller andet fitnesscenter, som man bruger en måned, og så glemmer man lige, man har det i 4 måneder, og så man går i gang igen. Med de rammer, der er sat her, der er det sådan, det sikrer en, at det bliver ved med at være sjovt, og man opnår hele tiden nogle nye ting, og man er ligesom i nogle rammer, der gør det nemt for en bare at dukke op og gøre det og udvikle sig og tage hjem igen, og man får lyst til at blive ved.